eller spilredaktør hos Politiken, og det vil sige, at du spiller dig igennem mængder af computerspil og brætspil igennem sådan et år, der er gået. Ja. Og jeg har inviteret dig ind for at give nogle bud på, hvis man nu står her i de sidste dage og ikke ved, hvad man skal give. Der er jo altid nogen, der er svært at give julegaver til, men hvad der kunne være af brætspil at give i julegaver. Det er lidt modsatte grøft. Det er så et nyt voksenspil, der er kommet over, der hedder Wise Man, og det er faktisk intet at gøre med held. Det er et quizspil, som netop prøver at eliminere alt, der hedder held. Okay. Du skal kun vide noget. Du får ikke nogen svarmuligheder. Du skal bare være rigtig, rigtig klog. Det interessante er så også, at det vælger man selv sine kategorier. Det kan så være så geografi, eller business, natur, sprog, film og bøger osv. Og de, der er utrolig mange spørgsmål til det, og der er endda, at man kan købe flere spørgsmål, hvis man nu løber tør for de her emner her. Så man får simpelthen lov at vælge, hvis man nu er rigtig god på film og bøger, så får man simpelthen lov at tage den ud, og så er det inden for det felt, man skal være klog. Simpelthen, ikke? Man kan godt vælge sin ekspertise ud, ikke? Man kan også vælge at blive udfordret selvfølgelig, så man prøver nogle andre ting. Og så er det interessant, at man kan spille det i tre forskellige variationer, altså længder af spil. Mm. Så man kan spille kort hurtigt, eller man kan variere lidt længere, hvis man har god tid til at hygge. Og jeg kan godt lide det der med, at der ikke er noget held. Altså det kræver faktisk bare, at man er rigtig vidende. Hvor med de andre spil, der kan man sikkert godt sådan gætte til løsningen frem af det. Det er der her. Det er også et dansk udviklet spil, og jeg synes, det er faktisk går rigtig godt. Og man kan sige, der er jo altså noget for enhver. Der er jo både noget med biler og motor her og så videre, og sport og sådan noget. Så der skulle alle skulle kunne være med. Ja, helt sikkert. For alle. Så det var sådan lidt de nye spil, der er kommet, vil jeg sige. Ikke?